Skal han lige ramme nøglehullet? Det er det sikkert, det han har prøvet over på den anden side, siden der er så mange lyser. Ja. Kigger han ikke her? Pas Skal på. lidt Skal jeg lige have min bajer med også? Han lyngte jakken, det er meget vigtigt. Bum, bum, bum. Hvordan falder du? Nå, fuck det. Det er sjovt, han vil lidt før, men Det gør han igen, det er helt sikkert, han kan ikke bære den der. står han bare stille. Men du har... Du har nu sådan en. Der skal du lige have bajerne. Jo, vores bil. Ej, jeg håber, han vil. Ja. Hvad skal han dernede? Han skal rundt om bygningen, det bliver nødt til at komme på den anden side, han kommer til at rende hele vejen herovre. Hvor er han over på den anden side? Jeg bor lige hernede. I samme bygning, som også bare ligger hernede. Jeg synes, det er fedt, at han bare kører bil sådan der. Eller, det ved jeg ikke, om jeg synes, det er fedt. Så for satan. Så bare vælter han. Nej, Der røg jeg lønnen. Der røg jeg lønnen. Nu går han. Så. Nej. Hvad laver han? Hvad laver han? Ikke fjols. Vil du have nogle bajer? Prøv stop. Det kommer han ikke gøre. Han går ind nu. Jeg tror bare, han skal op og sove.